Det er sommerferie, vi danser derhjemme, men skolen er slået i stykker. Derfor er det så vigtigt, man ikke må glemme at bruge den på noget, der rykker. For eksempel bygge en raket, eller slås med en mumie, bestig det allerhøjeste hus. Og se om du finder et underligt dyr, til aben i badet og brus. Sæt på tidlig vand, og bygge en nanobot, giv Frankenstein jern igen. Find fuglen, hvis du kan, og male et kontinent. Giv din store søster et skæld. Phineas! Som I kan se, der er meget, der skal nås, før skolen starter i august. Kom så, hej! Vær sikker på, at Phineas er født.